أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Nogle mennesker, deres forhold i livet, det er spionere over hinanden, find andres fejl, mangler og mørke sider for at sprede dem og tale med andre omkring dem. En af de principper, som Quran har lært os, det er wala tajassasu. Lad være med at spionere over hinanden. Lad folk være under den dække, som Allah subhanahu wa ta'ala har dækket dem over med. Og husk, vores elskede profet sallallahu alaihi wa sallam har sagt, man satara musliman, satara Allah, yawm al-qiyamah. Ham som dækker over en muslims bror eller søster, Allah vil dække over vedkommende, og yawm al-qiyamah.